Goddag, det er tirsdag den 13. december 2022, og vi skal i gang med part 2 af Seestulykken omkring Max Jørgensens begravelse, Kolding. Og nogen vil mene, at jeg er bizarre, mærkelig og sær, siden jeg vil debunke sådan noget slags, men vi har jo ikke nogen beviser for fabrikken. Så vi aner ikke, om der er nogen nede i kisten, om der ikke er, og sådan er det tit. Især eksempler på kendte mennesker, kendte filmstjerner, og kendte sangere, og forfattere, og modeller, whatever, som faker deres død. Det gælder også events, begivenheder. Som vi kan se, så aner vi jo ikke, om der er nogen nede i kisten eller ej. Jeg ved godt, at familien selv vælger, om de vil have en åben eller lukket kiste. I know. Jeg har spurgt mange bedemænd om det, fordi jeg har været nysgerrig. Jeg har spurgt nogen, som kender til fadet. Det er noget, familien selv bestemmer. Ja, det er organisk. Ja. Men det beviser stadig ikke noget. Jeg vil gerne foretrække, hvis kisten var åben, så vi kunne finde ud af, om der var nogen nede i kisten. Det er den så ikke. Og han ligger ved siden af sin mor på en eller anden kirkegård i Seest, som jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Det er også ligegyldigt. Og vi har heller ikke set nogen dødsetest eller dødsannoncer. Og jeg ved godt, der er mange, at det er et sårbart emne at tale om. Men altså, jeg tror sgu ikke, han er hernede i kisten. Det tror jeg ikke. Jeg vil gerne se beviser og evidens på, at han døde. Og det får jeg ikke lov til. Jeg har talt med hans søster Heidi Jørgensen, og jeg vil læse op, hvad hun skriver for mig, for det er simpelthen så korrupt. Og jeg vil også vise det interview, der er blevet optaget med en 10 år efter med TV Syd. Og det er noget så fake. Hun indrømmer blankt, faktisk, at det var muligvis en påsat brand. Og det er det, der hedder go to the source. Og det er det, folk ikke gør. Ked af at sige det. Det er også det, en af grundene til, at folk eller verden ikke vækker op. Fordi folk bliver ved med at sidde og tale og snakke og tomme trusler og det ene og det andet. Snak, og der er ingen handling. Og det gælder alle emner. Det er ligegyldigt, om det er Seest, eller 9/11, eller corona, eller Roskilde-ulykken, eller abekopper, eller what the fuck, altså det politiske system, NASA, whatever. Folk snakker bare, mand, og de hører på de her fucking agents hele tiden, som spænder ben for os. Det er derfor, der heller ikke sker noget. Så jeg siger det bare. Men jeg skal læse op, hvad der sker for hende. Det er også fordi folk ikke tør. Det er også meget grænseoverskridende, og man er også bange for, at politiet anmelder en. Det er da også fair nok, men det er jeg ikke. Det er kun sket én gang ud af 1 milliard. Så jeg fortsætter. De her mennesker, som er skrevet til, ignorerer, hvad jeg skriver, heldigvis. Lidt pudsigt. Jeg læse op, og jeg spørger efter dødsannoncen. Det som jeg skal læse op for jer. Det som der ikke giver nogen mening. I skal høre, hvor korrupt det er, mand. Hun snakker også om ham Daniel, ham der den anden brandmand, Daniel Groth Christiansen, som også var der. Jeg vil anbefale at lade være med at høre den podcast, fordi det er bare en gang propaganda. Jeg spørger efter dødsattesten, og så skriver han, men dødsattesten har jeg ikke læst, men den skal du have lov til at se af hans kone. Jeg må heller ikke se den. Kan I høre, hvor fucked up det er? Undskyld, jeg sætter min tone et helt andet toneleje. Det er hans søster, vi snakker om. Hun må ikke se hans jeg bliver så hissig over det. Hun må ikke se dødsattesten. Nej, den holder hun for sig selv. Hun hedder Bettina Jørgensen. Jeg ved ikke, hvor hun bor hen. Hun har en hemmelig adresse.
Kolding Rådhus vil ikke fortælle mig, hvor hun bor henne. Hun skriver godt nok, hun hedder Bettina Lund her, men det tror jeg ikke på. Hun hedder Bettina Jørgensen. Den må jeg ikke se, nej. Hun mener også, at det er en påsat brand. Hun mener altså ikke, det er en controlled demolition, men hun mener, at det er en påsat brand. Det skriver hun til mig. Jeg kan svært ikke vise jer det. Hun skriver, men tror godt, det kunne være påsat. Hun siger også, at hendes bror lever ikke mere, men hun kan ikke bevise det jo. Og hun siger, at han døde af nogle gasflasker, der sprang og kortsluttede blodkar i hjernen. Altså helt ærligt, kan du bevise det? Nej, der er ingen nogen beviser, nogen evidens på det. Så der får I det. Det er The Source. Sådan gør man, når man er rigtig aktivist. Så det hedder detektiv, hedder det. Men okay, folk gør på hver deres måde. Så det er fint nok. Det er ikke nogen hån. Men altså, prøv lige at se, for at komme tilbage til sporet. Nu skal jeg nok lade være med at være streng og led mere. Det er ikke noget ondt ment, men det er bare ærlighed. Men tilbage på sporet. Altså helt ærligt. Prøv at se kisten her. Prøv at se den. Kristkirken, hvor den foregik, det var den anden kirke, han er begravet i. Helt ærligt, mand. Er Max Jørgensen begravet i den der kiste? No fucking way. Nej. Der er andre. Her der er et billede inden for selve kirken. Det er sjældent, man får lov til det, og man kommer hele vejen. Altså med events. Med kendte mennesker, ja, men ikke events. Under en høj klar efterårshimmel blev den 33-årige brandmand Max Jørgensen som forleden omkom under katastrofebranden på NP Johannessens fyrværkerifabrik, kørt en sidste gang gennem Kolding. Han blev fuldt på vej af en lang række pårørende, kollegaer fra hele landet og Nordtyskland, venner, bekendte, repræsentanter for myndigheder, som var mødt op i respekt. Politiet i Kolding havde afspærret ruten for Kristkirken, hvor besættelsen fandt sted. Max Jørgensen efterlader hustru og drenge på 3 og 7 år. Local Eyes fortæller i øvrigt, at en kreds af borgere i Kolding har foreslået, at man undlader at fyre fyrværkeri af i Kolding nytårsaften i respekt for katastrofens ofre. Der har sikkert også været en eller anden fond. Problem, Reaction, Solution. De laver problemet, så skal vi finde reaktionen, og så laver de løsningen. Forstår I det? Vi skal finde løsningen på det. De laver problemet, og vi skal komme med reaktionen. Forstår I? Og sådan nogle fonde, det er scams hele vejen igennem. Om det er AIDS, om det er cancer, om det er covid, abekopper, alle de der miljøkatastrofer i Østen og i USA, altså tsunamien i 11 i Japan og i 4 i Malaysia og Thailand og alle de der katastrofer. Det er scams hele vejen. Her i Haiti er der ikke nogen af de der samfund, der bliver genopbygget igen, og de der shows, undskyld, nu bliver lige generelt, altså hvad det hedder, Band Aid, for eksempel i 1985, Etiopien, de penge gik til mere krig, i stedet for at der blev fred, og der var hungersnød, de penge gik til mere krig. Det kan man heller ikke regne med. Det er sikkert også en hoax.
Og det er det, der hedder Problem Reaction Solution. Så jeg siger bare, at sådan nogle events, som danske events set med danske øjne, Seest, Krudttønden, Søllerødgade-sagen, Købmagergade-sagen, MSN's Hedetoft, Hanne S., Emilie Meng, alle de her sager, man kan ikke regne med det, så man skal lade være med at donere penge til lortet. Det går ingen vegne. Det går ned et vej, og det er ned i elitens lomme, eller hvem det nu er, der laver de her ting. Så lad være med det. Lad være med at bruge penge på det. Det er nonsens, det er det virkelig. Også selvom det er en false flag operation, hvis det er sådan halvrigtigt. Altså, det skal man lade være med. Jeg spilder penge. Se, funding, Seest. Funding på dansk, jeg kigger. Finansiering. Charity. Velgørenhed. Velgørenhed. Der har sikkert været et eller andet, skulle gå under mig, der har været et eller andet velgørenhed. Vi har så ondt af borgerne. Nej, hvor er det sundt, mand. Det hele var bare plantet og planlagt. Og i Anst også. Det var planlagt helt lortet. Eller donering. Wow, dagen før Seesulykken, alt var normalt. Det har jeg sgu aldrig læst. Det var jo en drill, jo. Den her artikel er ikke engang ærlig. Så det kan man heller ikke engang regne med. Og sandheden kommer vi aldrig hen til. Nu prøver jeg at læse noget af det. Det er fra den 24. august 11, og det er Ellebobladet. Jeg aner ikke, hvem det er. Hvis vi var et tankeeksperiment, tænker vi os tilbage til Kemira-grunden var færdigbygget med boliger og så videre. Og de var ikke helt ufarlige. Ejerlejlighed og lejelejlighed var klar til salg og udleje. Hvordan ville det side af sagen så forløbe? Jeg har læst en del kommentar om Fredericia det seneste, hvor ordene godt, og jeg bor ikke i Fredericia indgår. Seesulykken var kun en lille knald i forhold til de skader, der kan ske på disse nye boliger. I Seest blev springkilden fjernet fra da bebyggelsen skulle genhabiliteres. I Fredericia er det stik modsat. Her mener borgmesteren, ja hele byrådet, at der på trods af eksplosionsfare kan godt bygges boliger klods op af en gastrominimal. Fakta er, at de 525 meter sikkerhedszone Miljøcenter Odense et udkast foreslog, som af Fredericia byråd finder helt i skoven slet ikke rækker, hvis det skulle værste ske. Mennesker i det lokale har og besnæres at kunne bo livets Lillebælt, skal de på redelig vis informeres
og de farer ved at bo en klods op af Big Bang virksomhed. Her er der overhovedet tilstrækkeligt mange mennesker i her landet. Jeg ved ikke, hvor meget der står sandhed her. Dagen før store ulykker rundt i verden var jo allerede normal, og allerede nu her bor der mange mennesker. Der står ikke genskilt, mand. Brandmanden donerede præmie til segsoffer. Hæder til brand og politifolk efter katastrofe. Og var det bare en gang propaganda. Og det er Helge Kjærside, der har skrevet den der. Skal jeg sidde og finde det? Det gider jeg bare ikke, mand. Ny lov forbyder fyrværkeri på årsdagen for Sees-katastrofen. Kan I høre det? Det kan godt være, at de er forbudt i selve byen, kan jeg forstå det. Men altså over hele Danmark dengang i 2005, der var altså fyrværkeri på himlen nytårsaften mellem 5 og 6. Eller hvad det hedder. Fra 2004 til 5. 6, prøv at se, mand. Det er bare en gang frygtkampagne, mand. På årsdagen af fyrværkeribranden i Kolding i Sees har Folketinget vedtaget en ny lov, der forbyder fyrværkeri i 11 af 12 måneder. I Sees glemmer de... okay, nu forstår jeg bedre. I Sees glemmer de aldrig katastrofen. Men den lov er ligegyldig, fordi de begyndte med at sige også i den anden video. De fyrede sgu da fyrværkeri af her forleden dag. Der har været nogen, der har fyret af siden oktober måned, og har de gjort noget ved det? Nej. Det er bagateller for politiet, det der. Selvom genopbygningen af boligkvartererne et år efter fyrværkerikatastrofen i Sees endnu ikke er færdig, har Kolding bydelen med den oprindelige blanding af 60'er og 70'er parcelhuse ændret sig radikalt. Der bygges store, moderne, rustikke bungalows og arkitektdesignede forhaver med enkle stedsegrønne beplantninger spredt mellem blålige og granitskaverne. Momentet for ulykken, de nye parcelhuse danner kontrast til de gamle, som forsikringsselskaberne ikke erklærer totalt skade og nøjes med at reparere. Det er jo bare løgn, fordi det er jo en kæmpe forsikringssvindel i det hele. Altså fabrikken. Og det jeg mener, og alle husene vidste godt, at det skulle ske, så det er bare også en løgn. Så hvis eksplosionerne 3. november 2004 på NP Johannessens fyrværkerifabrik derovre havde gjort ved Seesborgerne er uhåndterligt og komplekst. De menneskelige refleksioner er diffuse og langt fra bearbejdet. I dag øger Seesborgerne fællesskabet for at markere årsdagen for katastrofen. Det skal ikke være en sørgemarch, men i dag, men hvor vi mindes, hvad der faktisk skete, hvor vi må vi også forsøge at gøre dagen til noget positivt for børnene, siger initiativtagerne Ole Stampe. Der holdes en mindegudstjeneste i Sees Kirke kl. 16. Bagefter underholder McPick børnene på Bakkeskolen, hvorefter alle går i fakkeltog til Kløverkær, en plads grænsesendende om til det åbne område, hvor fyrværkerifabrikken lå. Det er der, hvor jeg skal stå og holde min demonstration. Og som visse lokalkredse med en græn galgenhumor er blevet navngivet Ground Seest. Det er det, ligesom ved 9/11. Ground Zero.
Her vil gospelsangerinden Etta Cameron synge, fortæller hun. Hun er faktisk død nu. Så det er mange år siden det der. Kolding Kommune, har bevilget 166.000 til arrangementerne. Problem Reaction Solution. De vil have befolkningen i Seest og Kolding, dem som ikke var med, de vil have, at de skal glemme det her. Glem det! Vi træder lige direkte hen over det, og vi ansætter McPeck. Bare et ulækkert navn og noget. McPeck. Det er bare ikke hedde, mand. Latterligt navn. Købt navn. Men, og så underholder han på Bakkeskolen med fakkeltog til Kløverkær, hvor fabrikken lå. Og så skal vi bare holde en fest. Og så skal det være mindegudstjeneste, hvor vi sørger over Max Jørgensen. Kan I se det? De vil have, at befolkningen skal glemme. Allerede for et år siden skønnede forsikringsselskaberne, at ødelæggelsen vil løbe op i 750 millioner kroner. 750 millioner kroner, hvilket stort set er kommet til at holde stik. Ifølge Christian Skyt for forsikringsoplysningen blev der anmeldt 2012 bygningsskader. Ud af disse havde forsikringsselskaberne i juni udarbejdet et erstatningstilbud til 1982. I 99% af tilfældene blev tilbudene imødekommet. Jeg ved ikke, om man kan læse det hele. Det ser sådan ud, jeg skal have Politikken. Men altså, sådan er det. Jeg kan ikke læse det hele, desværre. Og de regler holder stadigvæk stik i dag. Der har ikke, så har det jo været almindelige fyrværkeriskader, jo, ikke? Øjenskader og alt det der, men det er jo bare bagateller, jo. Der er også nogen, der er døde. Jeg kunne sætte dem en bomber og alt det der, men det kan vi altså ikke at lave research på. Det kunne være, det kan sagtens være organisk, det gider jeg ikke, det spilder tid. Men vi skal prøve at se søsteren. Heidi Jørgensen. Seest. 10 år. Jeg skal prøve at se, hvor fake hun er, mand. Det er helt vildt, så fake hun er. Jeg skrev det også til hende. Det er ikke som om den er her. At du faktisk er glad for arrangementet i dag. Hvordan kan det være? Lad os se hende. Fordi at det giver cadeau til min bror, som har det liv, som han nu offeret for den ulykke, der nu. Og hvis han ikke havde været offeret hans liv, så har der garanteret været rigtig mange andre, der har været gået til. Nu er der gået 10 år siden katastrofen den ramte, og du mistede din bror. Har du et godt råd til andre om, hvordan man kommer videre efter sådan en omgang? Man skal være åben og ærlig og snakke om tingene og ikke gemme det væk, fordi så tror jeg, at det bliver det kun værre af. Så... Lad os se hende, mand. Prøv at se, hun græder ikke engang, hun viser ikke nogen følelser, hun har ikke nogen traumer, hun er iskold, hun smiler og virker som om, at der er intet er sket, hun virker som om, hun skal til fest eller sådan noget, mand, af fødselsdag. Altså helt ærligt. Prøv at se hende, mand. Jeg vil græde, jeg vil hulke, jeg vil være så ulykkelig over, at jeg har mistet min bror. Altså, det er bare et eksempel. Prøv at se hende. Hun er da en crisis actor, mand. Har hun mistet sin bror? Nej. Det kan godt være, at han er død af andre omstændigheder. Det kan da godt være. Ja, det vil jeg da også indrømme. Den teori er der også åben overfor. Men han døde under Seest. Nej. Prøv at se hende, mand. Hun tager det overhovedet ikke seriøst. Som i dag være med til det. Det kan det rigtig meget også, og vise dem, som var derude, at de gjorde en kæmpe indsats. Så... Hvordan har du det egentlig i dag? Jamen, jeg mindes jo rigtig meget min bror, der er også, fordi det er 10 år, og det er så også... Hun smiler, mand. Hun smiler, hun kan slet ikke tage det seriøst overhovedet. 6 år siden min far han døde den her dato, så det er en rigtig, rigtig hård dag. Så... Ude på fyrværkerigrunden, der vil man jo bygge boliger, og her til aften så fik vi at vide, at en af vejene vil blive opkaldt efter din bror, Max Jørgensen. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er helt sikkert er en produkt til, at han har været med til at yde den største indsats, han nogensinde kunne. Han offerede sit liv til det, han
Så det er en ære i sig selv. Jeg synes, det er så lang tid efter, at der er sket noget, men jeg synes helt sikkert, det er en kudo til ham, at det er. Nu er der jo så fakkeltog her senere, hvor folk de går ud til fyrværkerigrunden her fra Bakkeskolen. Hvad forventer du dig af det? Jeg forventer, at der bliver stillhed, og man tænker lidt over, hvordan det var dengang, og hvad der skete på det tidspunkt. Fake. Hun er en hoax puppet. Det kan man ikke engang kalde hende. Hun er bare en crisis actor. Så. Ja, sådan er det. Hun virker ikke ked af det i hvert fald. Lad os sige det på den måde. Så slut herfra.